og velkommen til endnu en video. Jeg hedder Maria, og jeg har bare glædet mig rigtig meget til dagens video, for det er en video, som jeg håber, I vil kunne lide. Og så er det en video, som involverer en unboxing, og jeg elsker at lave unboxing, og jeg har lidt på fornemmelsen, at det er også noget, I rigtig godt kan lide at se. Så jeg glæder mig bare rigtig meget til at vise jer, hvad der er i denne her pakke her. Den er bare mega tung, men jeg har blevet spurgt af firmaet Orb, om de måtte sende mig nogle ting og sager, og det sagde jeg ja til, for det var alligevel noget, jeg i forvejen havde tænkt mig at købe. Så det er jo bare rigtig, rigtig fedt. Jeg ved ikke, hvad der er i kassen, det er lige så meget overraskelse for mig, som det er for jer. Men jeg håber, at I kan lide videoen, og jeg håber, at I synes, det er sjovt at sidde og se med. Men hvis I kan, så ved I, hvad I skal gøre. I skal trykke på like-knappen, og så skal I huske at abonnere på kanalen. Men skal vi ikke bare se, hvad der er i kassen, i stedet for at høre mig snakke? For det første er det jo mega godt pakket ind. Det er altid plus, at tingene ikke er gået i stykker eller noget. Nå. Den første, jeg ser. Og selvfølgelig så er det... I kender jo godt mærket. Selvfølgelig. Så lad os se. Den her kæmpe, kæmpe store sådan cinnamon roll er bare mega fed. Den er super, super fed. Den er jo jumbo size. Så det gør den jo bare sådan endnu federe, tænker jeg. Ja, og det er... Fedt! Så har vi også en kæmpe stor kage her. Ej. Og de er jo bare rigtig, rigtig fede. Jeg har synes, de kommer med nogle rigtig fede designs. Så har vi... Altså, meget fedt. De er primært kun at sælge sådan nogle jumbo size. Det er meget fedt. Den er altså også bare rigtig, rigtig fed. Det er en cupcake. Altså også mega, mega fed, den her. Ej. Mere papir. Så har vi en kage. Jeg kan se, at det ikke er nogen af de nyeste, som er tilsendt. Men ikke desto mindre. Så jeg er bare mega glad. Jeg har ikke nogen af deres squishies, så da de spurgte mig, så var jeg sådan helt, yay! Og der er meget, meget mere. Nå. What? Hvad er det her? Det er... Altså, jeg synes, det ligner... Nu må I sige, hvis I synes, det ligner noget andet. Men jeg synes, det ligner en slime med... Sådan en gennemsigtig slime med rigtig, rigtig mange foam balls i. Og jeg var den eneste, der synes det. Det er simpelthen sådan en, man kan... Ej, okay. Det bliver så fedt, når jeg kan lave en video med det her. Har I lyst til at se sådan en video, hvor jeg åbner det her sæt? Så lad mig lige vide det nede i kommentarfeltet. Så laver vi sådan her video. Jeg har ikke set dem i Danmark, men det kan godt være, at I har set dem. Men så er der sådan nogle fem forskellige størrelse foam balls i. Og så er der fem forskellige farver. Hvis ikke det lykkes at lave det på denne her kasse, så laver vi skis med slim af det. Men lad os prøve at se, hvad der mere er i kassen. Det er nærmest sådan helt ligesom juleaften igen. Det er det her morph. Det er sådan noget... Jeg har set det i Toys R Us, og jeg har set det... Jeg ved ikke engang, om jeg har set det i BR endnu. Men det er også sikkert på i BR. Men det er sådan lidt ligesom... Jeg ved ikke, om I kender det der Kinetic Sand.
Hvad hedder det egentlig på dansk? Det er det der sand, som man ligesom kan forme, og så kan man ødelægge det igen, og så kan man forme det igen og sådan noget. Super fedt, men der har de ligesom lavet noget nyt. Verdens fedeste indpakning. Kan I se den der lille enhjørning der? Men så har de lavet det her nye, som er sådan lidt, eller slim. For du kan faktisk også få det til at flyde i vandet. Og du kan strække det og alt sådan noget. Men hvis I har lyst til at se sådan en video med, hvor jeg prøver at sidde og lege lidt med det, så lad mig også vide det nede i kommentarfeltet. Fordi så laver jeg selvfølgelig sådan en video. Der står også, at man kan printe på det. Og de sendte også en lilla farve. Se, ej, den er mega fed detalje, den her med, at den skifter. Mega fedt. Og det er også, som sagt, det er morf. Og de sendte også en blå. Der er det sådan en lille hund. Den er mega sød. Så igen, hvis I har lyst til at se en video, hvor jeg sidder og leger med det her morf-sand. Sand, jeg ved ikke engang, om det er sand, men det er sådan en slags sand. Så lad mig vide det nede i kommentarfeltet, fordi så laver jeg sådan en video. Så også hvis vi har lyst til at se, at jeg sidder og leger med det her molekyle, foam balls, ting, så lad mig det vide, så skal jeg nok lave sådan en video. Så er kassen tom. Men skal vi ikke lige se, hvad det er, jeg har fået? Tusind tak, fordi I så med på videoen. Jeg håber, I kunne lide den, og jeg håber, I synes, det var nogle mega fede ting, som jeg fik. Jeg er i hvert fald bare så glad. Men hvis I kunne lide videoen, så glem ikke at trykke på like-knappen og husk at abonnere på kanalen. Men vi ses igen til næste video, og jeg uploader jo hver fredag, hver tirsdag og i december måned hver søndag. Men vi ses!